Da Koreakrigen brød ud, sejlede Jutlandia ud. Et dansk handelsskib forvandlet til hospitalsskib. Ombord behandlede Røde Kors tusinder af sårede soldater og civile. Jutlandia blev et levende symbol på dansk mod og medmenneskelighed. Nu er behovet der igen. Trods de nye våbenhvilebestræbelser i Gaza mangler tusindvis af mænd, kvinder og børn adgang til lægehjælp. Hospitalerne er bombet, og de sårede har ingen steder at tage hen. Den danske regering siger, at hjælpen skal gives i nærområdet. Så lad os gøre netop det. Lad os sende et hospitalskib, et nyt Jutlandia, til Middelhavet. Et sted, hvor de sårede kan få behandling i sikkerhed, og hvor Danmark igen kan vise, at vi handler, når det gælder. Der er råd til det. I den nye NATO-aftale kan 1,5% af forsvarsbudgettet bruges på infrastrukturformål som et hospitalsskib. En investering i medmenneskelighed og i fremtiden. Det er tid til at handle. Den, der har evnen, har også pligten. Støt initiativet. Send videolinket til dit folketingsmedlem, og lad os få et nyt Jutlandia på søen.